Jeg sidder og laver en masse smykker og en masse andre ting, og det er sådan noget wire, så det er ikke fordi det er noget værd, egentlig. Det ser måske meget fint ud, men det er sådan noget wire, man har flettet, ikke? Og så fandt jeg noget nyt. Det var nede i Søstrene Grene, hvor jeg fandt noget. Det er sådan meget bøjeligt juletræs, et eller andet, som jeg så arbejdede lidt med. Det var faktisk også meget sjovt. Det var meget bøjeligt, hvad gjorde, at man kunne lave nogle ret flotte mønstre. Det er så, igen, det er jo ikke ægte det her. Det er, så begyndte jeg også at lave nogle armbånd her. Og så prøvede jeg også noget med læder, hvor jeg sådan viklede snoren rundt om, ikke? Og så bare ren, hvor det kun er. Og det her, det er så det her, der er drejet. Altså hvor man snor nogle tynde snore sammen, og så sætter sten på, ikke? Men det har faktisk været rigtigt. Jeg har rigtig haft det sjovt, fordi der er det ved smykker, at der er jo en million muligheder, ikke? Altså man bliver aldrig rigtig færdig. Det er sådan ret, altså det her, det er ret billigt at gå i gang med at lave smykker på den her måde, ikke? Så lavede jeg også nogle små, sjove, modeller af fisk. Og så lidt ned her. Som jeg havde det super sjovt med at lave. Det er sådan noget modeller, som kan bages, og derfor så bliver det ret hårdt. Det kan ikke holde til hvad som helst, men det fungerer ret godt til det, jeg laver. Og så har jeg lavet en masse øreringe her. Mange af dem, de er måske lidt kedelige, men det har været rigtig sjovt. Jeg tror måske, jeg er bedst til at lave ringe, men jeg fik også lavet en lille hest her.